Jeg har i dag skrevet en ny tekst, og den hedder Floden drikker af den åbne himmel. Det bliver første gang, jeg læser en tekst op til et webcam. Det er min intention om at gøre det oftere. Jeg gør det til dels for at øve min egen oplæsning, og så gør jeg det også til dels for, at de læsere, der er af min blog, får lagt en stemme på, så de også måske fornemmer ved at læse de andre tekster, der egentlig allerede ligger på min blog, eller kommer til at ligge der. Teksten er som sagt skrevet i dag, så den har ikke været igennem nogen længere skriveproces, men jeg synes nu alligevel, at den er god nok til at blive læst op. Om ikke andet, så i hvert fald som en premiere. Teksten hedder Floden drikker af den åbne himmel. Hver mund sin historie, hvert bor sit eget sprog, du går inden. For går Indien tyndt i din dagligstue, det er ikke her, de gemmer perler og silkestoffer. Det er de karregule vægge i Brøndshøj, vandløse Deli. På Grønsværen Krondeli, der føder afleveringer og donerer sin chance til sin næste milliard mennesker, der ikke spiller fodbold, men danser til tv, så bryster skvulper i skålene. Sydhavn, Goa, bønner, røde, brune og gavmilde. Med tiden, der samler hænder i et tårn, som fra et skakbræt, eller en venstreving afsted på en tørresnor i transit med fransk lingerie hen over Mellemøstens usynlige byer, frem og tilbage, og et træk ind i banen, fløjten, tavs violinerne, hånene fra himlen, hallo, hallo. Billedrammen, lysestagen, replika, billigt keramik og knogler, porøs, en ring om fingeren, om modstanderen, gulerødder fra Samsø, jeg pløjer mine papirer og bryder mit hoved, som jeg bryder brød og spiser. Dit kød og gulerødder fra gryden, og kartofler fra dit skridt. Så meget for næringen i mine egne nosser. 2 tosser fra Bellahøj, Bispebjerg, Bangalore, der er serveret, du er lovet væk, men det er ikke for sent, det skal snart regne, det skal blive din tur, afleveringen falder, så snart floden holder op med at drikke fra den åbne himmel.